Jamen, velkommen i vores udstilling Maskulin Mærkværk. Vi har en masse gode billeder her, som vi har knoklet med 4 mand. Det er jorden. Så har vi luften. Og så gik der ild i tingene. Og så er det vand. De 4 elementer, men det var jo ikke nok. Vi fandt ud af, at der var mange flere elementer. Så herovre der har vi plastik. Og det digitale. Og hvad har vi så? Og her lige foran det erotiske, der sidder Hans Morten. og så, det er sådan set det. Og så vil vi bare gerne se jer alle sammen her i pinsen. Vi håber, I kommer og får en lille oplevelse. Og vi lover, at der er lidt mere om, hvad pokker det er, vi har haft gang i her. Skål.